Jeg var blevet inviteret med på en tur fra Statsministeriet. En hemmelig tur ind i Ukraine. Så vi kørte i pansrede biler med PET fra Moldovas grænse til Odessa og så videre ind til Mykolaiv. Og det var der, jeg mødte præsident Zelensky for allerførste gang. Lige fra starten, der sluger jeg ham med øjnene. Jeg kigger på hans mindste bevægelser. Jeg kigger på, hvordan han trækker vejret. Det er jo min fortolkning, det her. Men hvordan han forsøger at holde sammen på sig selv. Hver eneste sted, vi er vi der kun 10-15 minutter. Hvorfor? Fordi vi er bange for, at russerne angriber os. Så det er under kæmpestort stress. Og jeg ser, hvordan han spænder i sine hænder. Jeg ser, hvordan han spænder i sin kæbe. Og hvordan han ligesom skal kæmpe med at få vejrtrækningen roligt ned. Alle de her små ting, dem går jeg suger til mig. Og formålet med det hele, det er jo selvfølgelig, at jeg skal se, om jeg kan få et øjeblik med ham helt alene. Og få ham til at kigge ind i kameraet. Og så fange noget af det her. Jeg prøver at plante frøene så mange steder som muligt. Så jeg siger det til alle, at jeg gerne vil lave et portræt af Zelensky. Men det bedste frø, jeg får plantet, det er hos statsministerens departementschef, Barbara Bertelsen, som jeg får overbevist om at lægge et godt ord ind for mig. Så Barbara Bertelsen gik hen til sin kollega, ukraineren Yerma, og lavede et pitch om, hvorfor det var vigtigt for mig at tage det her portræt. Så Yerma gik hen til Zelensky, og Zelensky og ham blev enige om, at det kunne jeg godt. Jeg havde fundet en perfekt location, som lå tæt på, et gardin, helt simpelt. Og så i hjørnet af den her balsal, der bad jeg så en af hans toprådgiver om at være lysmand. Man må jo bruge det, man har. Jeg fortalte præsidenten, at jeg har været i Ukraine rigtig mange gange, og jeg virkelig holdt af hans land. Og jeg rigtig gerne vil lave et meget stærkt portræt af ham. Zelensky han sagde, okay, hvad skal jeg gøre? Og jeg sagde, herr præsident, vil du tænke på det, der giver dig styrke i den her svære tid, sagde jeg. Og så trak han vejret et øjeblik og sagde, okay. Og så stod vi egentlig uden at tale meget sammen og havde den her øjenkontakt mellem ham og kameraet, mellem ham og jeg. Og jeg prøvede ligesom at arbejde mig ind og se, om jeg kunne indfange noget af den her sårbarhed, den her slidhed, det her uendelige pres, som han er under, men samtidig også den her råstyrke, han har gjort af. Og det er jo lidt en dans at lave sådan et portræt. Jeg træder et skridt frem, og han bevæger sig lidt, og lyset ligger sig lidt anderledes, og han løfter hagen lidt, og jeg beder ham om at sænke den lidt igen, og på den måde prøve at indfange det helt umulige, et menneskes sjæl i et billede. Når man fotograferer en person som Zelensky, så ved man, at tålmodigheden fra folkene omkring ham, den er kort. Zelensky selv var egentlig rolig, men lige så langsomt som tiden gik, begyndte folkene omkring ham at sige, nå, nu må det også være slut. Så jeg havde et par minutter med ham, men lige inden de nåede at afbryde det, der fik jeg heldigvis selv sagt tak for i dag.